Mukhtar ind, og der er den. Brøndby front. Store, stærke Adayuri. 12 minutter spillet. Og det er godt stedet til værs. Han er bare så stærk. 193 cm Adayuri. Ja, han kommer nemlig godt op. Og det er lidt den omvendte verden. Det er Sønderjyske, som har dikteret tingene. Det er Brøndby, der scorer på en dødbold. Og det, vi snakkede om, at Sønderjyske skulle gøre i den anden ende. Man stiger bare op. Kommer højere end alle andre. Der er ikke rigtig nogen sønderjyske spillere, som går op til ham. Igen Case Laugs, der forsøger at finde positionerne. Rundgang der med bagerste stolpe. Og et andet! Ny dødboldscoring! Christian Jakobsen, den tidligere Brøndby-spiller. 10 minutter til pause. 1-1. Inden omkring ham. Han bliver også skærmet af. Og det er godt hættet ind. Han er simpelthen så afgørende for Sønderjyske. Det er uger, der er inde at bryde med Frederik Grønov inde på selve målstregen. Han er helt væk fra situationen der. Frederik Grønov bliver der begået frispark. Der! Venstrearmen gør sig bred uger. Ja, det synes jeg ikke. Jeg synes, Grønov skal gøre mere for at komme foran uger tidligere i duellen. Han er umarkeret Christian Jakobsens meter fra mål. Så kommer Johan Larsson med et godt løb nok en gang. God aflevering fra Pukki. Larsson på tværs. Her skal den være der. Det er den. Det er stærkt sat op af Brøndby IF. Afslutning af Mukhtar. Super aflevering den her. Han er skarpt eksekveret. Bolden her fra Johan Larsson. Og så her med låret. Ekstra offensivt tryk på. Og det kunne blive i form af Philip. Og det kunne også godt være, at planen længere hen er måske at sætte en stor hætter op foran. Så vi ser, hvad der sker. Jan Kliemann får en chance. Banker den i mål! Kæmpe fejl! Straffet prompt af Jan Kliemann. Her opsnapper han bolden. Bang skal du have. Ja, den hopper også lige foran ham. Det kan man se her. En kæmpe, kæmpe fejl. I de her positioner skal de bare ikke miste den. De var også ved at gøre det et par gange i første halvleg. Det blev det ikke dyrt. Den hopper lige til ham. Der, så han får rigtig godt træf på den. Med resten. Godt sparket ind af Kliemann. Der kom der lidt fra angriberne.